Denne video præsenteres af Checkin.dk. Absolut har været den bærende faktor for... Bamse, kom lige over. Vældig så sørg. Godt. Så har vi fanget de to hovedaktører for, at det i dag kan blive, at Hobro IK er rykket op i Superligaen. Altså, det er jo jer to, der over en lang sæson har båret træning, kamp og det hele pisset igennem. Hvad siger I til det? Det har du helt ret i. Bamse har været fantastisk på træningsbanen, og det er udelukkende ham, der har gjort, at vi har fået de point, som der skulle til. Han har været en supermand. Både socialt, både angrebsmæssigt. Han har virkelig lært os, virkelig, hvordan man skal score mål. Så alle målene, det er ham. Det er ham, man skal takke. Ja, fordi det er jo tydeligt at mærke, at når vi sådan skal være rigtig farlige, så er det jo Bamses taktik, vi bruger, og ikke Jonas Dahls. Det er klart. Jonas, han har meget at sige, men meget af det, han siger, det er ikke specielt klogt. Og der hører vi meget, meget til Bamse. Og det er klogt. Og jeg vil bare sige, Tobias Perk, når han har spillet, så han leveret. Tobias Perk, han er vores våben. Han, når vi ved, at vi skal bruge et mål, så sætter vi Tobias ind. Han har jo afgjort den ene kamp efter den anden og lavet sindssygt mange gode, vigtige mål. Han er fantastisk. Perk og mig, vi overvejer faktisk at lægge billet ind på Perk. Vi er angrebstræner. Det overvejer jeg. Ja. Enten det, eller så overvejer jeg at være en tredje part af deres skovprojekt med kør. Fordi at jeg har selv smagt deres limousinekvæg, og det er ren reklame det her. Det er fantastisk. Det smager super godt. Men man kan virkelig mærke kræfterne. Vi kunne også godt tænke os til, at vi får en sådan lidt sjællandsk ud og klø dyren lidt på ryggen og sådan noget. Jeg ved, at dyrevelfærd betyder meget for Perk. Og jeg ved, da vi var ude på social arrangement i deres skov, det var så hyggeligt at se køerne gå og græsse, og det var bare så fedt at se. Og det giver bare truppen så meget.